Kan du prøve at fortælle, hvad er det for en rolle, du spiller i julekalenderen? Det er far Thomas, som er de to hovedpersoners, eller ja, de to børn, som er hovedpersoners far, som er en karrieremand, der arbejder i Bruxelles 3 gange om ugen, men er måske lidt atypisk på den måde, at selvom han er meget væk, så har han tid til sine børn, og han involverer sig i sine børn, og er en rigtig, rigtig god far. Så selvom han er i Bruxelles, så har han tid til at ringe hjem eller skype eller følge med i, hvad der foregår, og få taget sig nogle ordentlige lange snakke om livet og døden med sine børn gennem julekalenderen. En rigtig dejlig mand, en dejlig far, sådan en, som man gerne selv vil være, eller sådan en, som jeg er. ja. Altså, der du kunne bruge lidt fra dit private liv? Jamen, det, jeg vil faktisk sige, at det er meget sådan tæt op af mig selv, vil jeg egentlig sige. Det har jeg bestræbet mig på, ligesom. At sige, at det var der, du skulle ligge. Hvordan har det så været at spille med i en julekalender? Det har været dejligt. Det er hyggeligt. Og det er hyggeligt at være sammen med nogle børn. 8-10 timer om dagen. Det er skønt og hyggeligt. Altså, nu er det jo ikke sådan en jul i den her. Det er jo sådan en moderne familie med moderne julepynt og sådan noget. Altså, vi har jo ikke været ved at drukne i nisser og juletræer. Men selvfølgelig var det lidt mærkeligt at danse om juletræ og pakke gaver op i marts måned. Og sådan noget. Men virkelig hyggeligt. Det er så hyggeligt at lave sådan noget her. Har du selv en favorit julekalender for årets løb? Ja, det bliver nok jul på slottet, tror jeg. Det er den, jeg har set flest gange. Som barn var det jul i Gammelby, men så overtog jul på slottet. Og sådan i moderne tid, når jeg sådan har set julekalender med mine børn, så bliver det nok Mikkel og Guldkortet, tror jeg. Hvorfor den? Hvad for noget? Hvorfor den? Det synes bare, det var en skidegod historie. Sådan en moderne version af drengen med guldbukserne. Hyggelige og gode sange og sådan noget. Den kunne jeg godt lide. Den må de gerne genudsende sig. Hvordan skal du så fejre jul i år? Vi holder meget traditionel jul. Vi har begge to, både min kone og jeg, familier i Jylland. Så det er jo sådan lidt frem og tilbage, og nogle gange så tager vi det over, og så kommer de her over. Men ellers er det meget sådan traditionelt med, jeg skulle lige til at sige and og gås, men det er det ikke, med flæskesteg og and og risalamande og ja, sådan efterbogen, kan man sige. Og hvad skal der til for dig for at komme i rigtig julestemning? Jamen det allervigtigste, det er, at folk slapper af. At familien slapper af og kan læne sig tilbage og bare sige, hvor er det hyggeligt, hvor er det dejligt, og ikke begynde at stresse over kirke og and, der brænder på, og de brune kartofler er ikke søde nok, og alle de der sådan skænderier, der nogle gange kan opstå. Altså, det vigtigste for mig, det er, at folk slapper af i hinandens selskab og har det godt. Og at børnene har det godt, selvfølgelig.